Le 1er septembre, à la résidence des Pins, l'ensemble des forces politiques libanaises avait pris l'engagement. Mais je ne vais pas répondre des décisions cyniques des uns et des autres. Alors ensuite, pardon de ne pas régler le problème entre l'Iran et les États-Unis. Je ne sais qui l'a réglé depuis tant de décennies. Qu'allons-nous faire? D'abord, sur le plan du soutien, de la reconstruction, de l'aide, lever à nouveau de l'aide internationale pour la santé, l'école, la reconstruction durable, le redémarrage économique, et s'assurer du suivi et de la bonne arrivée de cet argent et de ces m*****s aux ONG et au peuple libanais. Durable, je ne sais pas. La chance leur est offerte de réessayer. Personne, et c'est la réponse complète que je fais à votre question. Er vi så endnu en gang, vi synger på den samme sang. Det sted, hvor vi blev kendt som de tre musketerer. Vi fægtede med ægte svær, og livede af flæskesvær. Hvid pinot og rød malot, og blød camembert. På Champs-Élysées, badam, badam. På Champs-Élysées, badam, badam. Vi er måske en smule grå, men kårene kan stadig stå som dengang, hvor vi fægtede på Champs-Élysées. Da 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 da. Ja, dit gamle fjols, det var da dig, der skulle have en med. Det var det da ikke. Det var da dig. Det var da dig. Nå, ja, okay. Lad mig nu se, hvor fanden så vi Lisbeth sidst. Det var... Jamen, det, ja, nu ved jeg. Det var dengang, vi pakkede det hele ned på lager. Nå ja, ja. Ja, ja. Altså, ja. Lad os se, vi sat scenografien her. Ja. Og så satte vi kostymerne her. Ja. Og Lisbeth, hun sad her. Vent lige lidt. Jeg stiller lige om. Lige. Ja. Hallo? Hallo? Hvorfor er jeg låst inde her på fjernlageret? Hej, hey, Lisbeth, der var du jo. Hvad sker der? Ja. Altså, skulle vi ikke på teaterseminar og sælge de tre musketerer? Jo, Lisa, og det er vi også i fuld gang med, du. Ja. Det går skide godt. Ja. Det gør det. Uden mig? Ja. Altså, hvad sker der? Har I glemt mig? Nej, glemt? Nej, det er et stærkt ord at bruge. Nej, det har vi i hvert fald ikke. Nej, vi har ikke glemt dig, Lisbeth. Nej, altså, det der er sket, det er nemlig det, at... Ja, nu ved det. Vi har lavet sådan en to-do-liste. Nå ja, ja. På vores telefoner. På telefonerne. På telefonen? Ja. Ja, og ja. Der har vi skrevet, hente Lisa den 20.11. Men det, der så sker, det er, at de er sat op til at slette to-do-lister automatisk efter 4 uger. Ja. Ja. Nej. For det er jo af sikkerhedsmæssige årsager. Ja! Ja, jeg synes til dig. Ja. Du er jo vores lille juvel, Lisa, ja. Det ved du da. Hold din kæft, Hans. Ja. I kommer og henter mig nu. Ja. Ikke? Jo. Den tre midalderne, småfede, kvapsede, hvide mænd, der tror, de skal spille veltrænede musketerer. Prøv at det er der ingen, der gider at køre i showbiz. Ja. Nej, der ikke medmindre, der er en flot, veldrevet, drejet, velsynende kvinde med. I mandetøj, for I kommer og henter mig nu, lige nu, ikke? Og det var lige nu, til så får jeres fingre ud af jeres store fede... Der røg lyden. Ja, det var godt nok ærgerligt. Men så må vi jo hjem igen, og se om vi kan finde hende. Jeg tænker, at vi lige skal lade hende køle af. Farvel og tak til Silkeborg. Vi håber, at vi mødes, når vi alle skal tilbage til den smukke allé. På Champs-Élysées, badam, badam. På Champs-Élysées, badam, badam. Vi er måske en smule grå, men kårene kan stadig stå som dengang, hvor vi fægtede på Champs-Élysées. Kom så alle! På Champs-Élysées, badam, badam. På Champs-Élysées, badam, badam. Vi er måske en smule grå, men
men kårene kan stadig stå, som dengang, hvor vi fægtede på Champs-Élysées.